Her kunne du få et dejligt nyt hjem. Hvad siger du til det? Hvem bor i en gruppe, den dybt i det blå? Nej, jeg ved ikke. Hvad med den stærke sag der? Hvem bor i en peberfrugt dybt i det blå? Der er en godt tilbud, men nej. Se, der er en lækker bis. Hvem bor i en kyllingepapsandburger dybt i det blå? Niks. Her kunne du få et dejligt nyt hjem. Hvad siger du til det? Hvem bor i en gruppe, den dybt i det blå? Nej, jeg ved ikke. Hvad med den stærke sag der? Hvem bor i en peberfrugt dybt i det blå? Der er en godt tilbud, men nej. Se, der er en lækker bis. Hvem bor i en kyllingepapsandburger dybt i det blå? Niks. Her kunne du få et dejligt nyt hjem. Hvad siger du til det? Hvem bor i en gruppe, den dybt i det blå? Nej, jeg ved ikke. Hvad med den stærke sag der? Hvem bor i en peberfrugt dybt i det blå? Der er en godt tilbud, men nej. Se, der er en lækker bis. Hvem bor i en kyllingepapsandburger dybt i det blå? Niks. Her kunne du få et dejligt nyt hjem. Hvad siger du til det? Hvem bor i en gruppe, den dybt i det blå? Nej, jeg ved ikke. Hvad med den stærke sag der? Hvem bor i en peberfrugt dybt i det blå? Der er en godt tilbud, men nej. Se, der er en lækker bis. Hvem bor i en kyllingepapsandburger dybt i det blå? Niks. Her kunne du få et dejligt nyt hjem. Hvad siger du til det? Hvem bor i en gruppe, den dybt i det blå? Nej, jeg ved ikke. Hvad med den stærke sag der? Hvem bor i en peberfrugt dybt i det blå? Der er en godt tilbud, men nej. Se, der er en lækker bis. Hvem bor i en kyllingepapsandburger dybt i det blå? Niks. Her kunne du få et dejligt nyt hjem. Hvad siger du til det? Hvem bor i en gruppe, den dybt i det blå? Nej, jeg ved ikke. Hvad med den stærke sag der? Hvem bor i en peberfrugt dybt i det blå? Der er en godt tilbud, men nej. Se, der er en lækker bis. Hvem bor i en kyllingepapsandburger dybt i det blå?